Tjek johnnygade.dk for helt nyt merch og meget mere. Link i beskrivelsen, din kogekone. Han stikker de der lavalamper ind i røven, folkens. Du må gerne se min motorcykel. Der ligger ikke noget som helst på min motorcykel. Vi har ikke set din tanking før. Fint nok. Altså, slå røven. Det er fint nok. Gå dog hurtigt. Hvor fanden vil du hætte med det der? Afgør sagen lyn hurtigt. I ikke forstår. Dreng siger, det er fint nok. Men det er ligesom kogekælling i køkken. Det er aldrig fint, når de siger, det er fint. Alle fucking ligeglade med, at han har rav på din fætter BR-motorcykel. Prøv lige at sige det igen, Fisser. Hvem kalder du Fisser? Fisser? The fuck mener du? Prøv at høre en gang. Jeg var vietnamesisk horhus. Du kunne nemt være en af mine horhunger, jeg får. Bedstfar, hvor meget skal du have for at være min bedstfar på fuld flyve i 30 minutter? Hvis du ligger ud og så sidder fast i vaskemaskinen, så kan være din daddy gratis. 35.500 og en sutter på din højre og venstre stortå. Prøv at høre, goddag, ikke høre om din konfirmationopsparing. Holy fuck, nogle hurtige briller du har på, hva'? Hold din kæft, mand, jeg brækker din næste. Hvad siger du, din lille Adam, mand? Goddag, Adam, du er fucking Eva. Goddag, vil blot høre, om ikke vi kan finde børnehjem til retardo. Jo, selvfølgelig. Selvfølgelig. Eva, er du kølet af? Hold din kæft, mand. Prøv at høre, køl ned, kemikalie, Ali. Det er okay at være anderledes. Du skal ikke tage sådan til Ali, mand. Er du med på det, mand? Det er en hel familie her i byen, mand. Hvorfor følger du efter mig? Hvad? Skal du have buks nu? Hele din fucking familie kom vist fra Alabama. Pas på, Alabama-familie. Marokkaner, mand. Vi er ikke fucking Alabama-familie. Er du god til matematik, siden du er god til at udregne indavlsprocent? Har godt, at vi styr på Anali. Hvad siger du, mand, din lille... Skal ikke tage sig til Ali, mand? Ingen tage Ali, mand. Hun er jo ikke bange, bare fordi I kommer fra Marokko. Jeg har skidt på Magogo. Gamle mand, hvad er dit navn? Kalder mig ham der en pæne. Det tror jeg simpelthen ikke på. Det tror jeg på. Ham der pæne træer din fucking mor. hvor du sjov. Kemikali, Ali, og alle shababsene fra Magogo. Fuck alle sammen. Hvad fa... Hallo? Hvad er? Hvad kan du sige? Og for helvede, var din cykel? Og skulle du bare få kaldet, du skal bare købe min bil, vel? Eller cykel, hvad fanden er det, mand? Og beklager din scooter for buler. Det er bare fordi, jeg fucking sur på illegale Ali fra Aconto. Hvad fanden er det? Kender du ikke salami Ali fra Maponcho? Der var hovedet ikke. Fuck, og der har jo aldrig mødt nogen ældre end mig. Hvordan kan det være, at du har taget min mormors bordu som sweater, gammel mand? Det vil jeg kraftedeme ikke finde mig. Du skal fandme have respekt for de ældre i samfundet, eller så skal jeg vise dig, hvordan tingene hænger sammen. One-on-one showdown i alderdom, så hvor gammel er du? Ja, hvad det hedder bunge, ja. Henning, kan du lige forklare ham der, hvordan det fungerer? Hvorfor? Jeg starter under kraftedeme. Jeg gider ikke det pisse. Snak ordentligt. Jeg håber, at fandme I er blevet vaccineret, når I sådan på udflugt fra plejehjem. Hvad fanden siger du? For helvede! Åh, der står I sæt med flot, I gør. Du kan godt holde fucking lavalamper langt væk fra mit røvhul! Skal vi til vores hospital, eller hvad? Ja, den vej deroppe, så. Hvorfor går der over hospital, ikke? Forstå det andet? Du handler bare lidt, synes jeg. Det skal fordi fucking gammel respekt for alderdom! Ja, det er det, jeg synes, at du går op på hospital, det er sikkert hjælp dig med det. Jeg kan ikke fucking gå, når jeg halter, vel? Du skal køre det op, eller hvad? Det er okay, det andet. Denne hvad? Jeg forstår ham ikke helt. Den er okay. Og der er jo heller ikke forstå din rullekrav, men respekter stadig. Okay. Skal du se, hvor den er grim, eller hvad? Goddag, blot se match ejer, okay? Så det er kønt, eller hvad? Det er ikke glad for, du synes. Nej, hvad laver du? Der du er herværk, det der. Der var flue på scooter. Hvor tænk, hvis politiet har været? Ja, hvad så vil du have, de proppe dig i hånden, Jan Marker? Ej, jeg er sgu selv betjent, Marker. Åh, fuck, er du 5-0? Jeg løber væk med parkour! Der har du gjort noget lovligt, eller hvad? Udover, at du lige lavede derovre på motorcykel. Goddag, uskyldig! Ja, det er ikke, du er ikke der, der er bankrøven billede efter, eller hvad? Goddag, ikke kendt til at bryde ind og bokse. Kun bryde ud, eller hvad? Prøv at vi alle sammen født udbryderkonger fra livmor. Okay. Professionel hækløb! Jeg har lige på arbejde, så kommer jeg tilbage igen. Goddag, tror han hurtigst i bøge på nær ham med de her møghurtige briller. Goddag, tror Sonic vil få kamp til stregen, så hurtigt du er. Ja. Føler du provokeret, når behandler dig som juletræk over rundt? Nej. Jeg er lige glad. Jinglebell, jinglebell, højt fra træ grønne top, tænker på din mors skønne krop. Skal du være på det hospital eller hvad? Ja, endelig. Du kan ikke danse lige så godt som mig. Du er fucking proppet i lavalampe væk! Ikke op i røv! Er du givet for sådan en kogekonebil her, Mark? Ikke mange penge. Jeg hørte BMW står for Bims Mother Vehicle. I have a concussion, help me parkour! Du skal se den parkour, jeg lavede inden der. Oh, han står der. Han står der stadig, kom der. Det er sat med autisme på display, denne. Det er færdigt. Jeg vil banke ham. Ej, nok ikke så godt. Føj for helvede. Altså, forskellige hobbyer hver person. I det mindste mundbind på fucking sygdom, container. Fuck, han har indledt forhold med asfalt. Hækløb! Pakker! Hækløber! Jeg vil gerne have anholdt mand her. Okay. Hvad har jeg gjort? Hvad har han lavet? Blufærdighedskrænkelse. Han prop lavalampe op, hvor sol ligger svært ved skin. Du skal ikke gøre det på åben gade, jo. Er der i hvert fald åben røv nu? Holy fucking shit, mamma, er du lesbisk?
Mig? Ja, dig! Nej, jeg siger det. Det er fucking glimrende svar. Det var bare for det. Goddag, kan jeg se, du klatrer ud af kosteskab. Jeg tænkte, du måtte være lesbisk. Åh, I gruppesbrød ikke, Maja. Hvad laver I her? I går bare rundt. Jeg har faktisk taget noget med til dig, Maja. Er det en pistol til at dræbe kost? Nej, det er en pandil. For helvede! Ja, goddag, det er goddag. Det er rumle. Lige vær stille, lige få opregning fra Chinatown Department. Nej, jeg troede, vi var... Nej, ja, okay. Men jeg troede, vi var... Hvad siger? Død på en mission om at slå kogkalingkost ind i kølerhjelm. Ja, modtaget. Nå, men du fik melding fra det. Lige kig væk, politibetjent! Nej. Hvor fucking stress er hun for Panodil efter? Nej. Du skal slet ikke slå hende. Et slag, og så en Panodil sap, så går det nok. Step out of the vehicle, fucking go-cone! Holy fucking shit, du kører som alle fordomme, goddag her. Hvad fanden mener du? Det er ikke rigtigt. Det er fordi, at jeg ikke har sele på det. Du kører som om du er fucking stuck in the washing machine. Du har lige givet mig en biljagt i dag, ikke? Den betaler du lige for, ikke? Bare rolig goddag, immunitet. Han er Chinatown Department. Jamen, det er hyggeligt, det her. Hvad er du ny i byen? Goddag er legende i byen. Au, for helvede. Nu kører fucking ordentligt, kus. Holy fuck, det er faktisk lidt spændende, denne. Jeg havde ikke lige regnet med, at jeg skulle vågne op til det her. Og 2 sekunder, goddag lige tænd for radio. Tokyo Drift soundtrack på nu, B-barn. Jeg gør det. For satan, mand, han er sur i dag. Det kan godt være, det er dig, der er kogun, men betjent, han har vist også ramt af periodesovs. Ja, det. Han er altså ikke særlig glad, men hvordan fanden har du også pisset ham af så hurtigt? Det er sgu da fucking dig, kogus, der kører frem, mand. Jeg siger til betjent, når han stopper, du kidnapper mig. Du kan sgu da bare hoppe ud. Det var fucking dødbringende farlig i denne hastighedszone. Altså, du ved. Du satte den i min bil og hoppede på politimanden. Han begyndte sådan at kigge lidt og sætte hans sirene på og sådan noget. Det går ikke, for jeg har bilen prøv at op med alle mulige ting. Prøv at høre, Habibi fra Magogo. I kan kigge lidt smart på hinanden i lyster. Goddag ikke indblandet. Pas på sko, der gang også med. Pis. Så er det også vores tur. Hvorfor går den goddag dø? Fucking helvede, goddag. Kost fortjener også døden. Fucking kost. Så, kan du høre mig, Marker? Ja, ganske let. Okay. Betjent, hun kidnappe mig. Jamen, jeg så det godt. Jeg tæller ikke helt op en gang. Kan du lige tage fat i min hånd her? Lige tage fat en gang. Åh, tak for... Lige op. Tak fordi du giver mig hånder. Nej, du får bare lige en hånd, tror jeg. Åh, det er dejligt. Bliv ved med at give hånd. Kan du komme op, Marker? Ja, jeg er helt oppe at stå nu. Tak skal jeg. Der er fandme gode hånder. Du bløder lidt. Ja, men jeg har også fået voldsomme hånder. Ja, du fik hånden til at komme op, jo. Du, ja, altså. Goddag er oppe at stå, korrekt. Den skal lige her igen. Goddag er oppe at stå, efter du gav hånder. Ja, skal du have lift til ned til PD, så kan du lige følge med. Er du sikker på Panodil? Du kan ikke, hvor vi er her. Hvor er kogkælling henne? Hun sidder inde bagved. Har du dræbt kogkogen? Nej, hun skal bare lige en tur i fængsel. Hvis du er mig, så hopper du bare ind på siden, så kan jeg lige køre dig ned. Skal jeg have ham med? Ja, jeg tænker lige, skal vi gøre sidde, så... Ej, du har bare kørt mig på fængsel selv. Hey Coco, så blev du nok postet, hva? Ja. Ej, men det gør ikke så meget. Jeg vil egentlig bare gerne lige have dem overstået, så jeg lige kan sove lidt. Prøv at høre, kvinder ikke sove. Altid arbejde i køkken. Hvad fanden er det? Tesla? Den lyder som printer, når jeg kører. Nej. Det er faktisk ret. Det lyder rigtig meget som en printer. Hvor vil du vide det fra? Du fucking ikke forlade køkken, vel? Jamen, hallo, en printer larmer mere end det der, altså. Det der, det lyder som sådan vindtør. Vindtør? En føntør? Ja, nej, ikke engang. Ikke hvad fuck er det hashtag reklame for Maybelline? Det er hvilken føntør du bruger til dagligt, det der skal måske skifte. Herre betjent, nu når vi sidder ved siden af hinanden, du måske kunne give hånder igen. Nej, det går ikke. Bare kalde mig Rumle, det er fint. Rumle? Hvad fuck, du hedder Rumle? Ja, det gør. Hvor er du Rumle skider altid? Nej, det var bare... Sådan er vel født. Ja, fordi du pendrer som rumle bumle tog. Et rumle hvad? Fucking rumle bumle tog. Hvad fanden er det? Det må være voldsomt, hvis du har mistet hukommelse af. Er du betjent? Ja, Chinatown Department. Nå, det var det, jeg ved ikke, hvor ligger han. Ja, hvor fuck tror du nok i Chinatown, ikke? Den hårde del af København, eller hvad? Kun de hårdeste, der overlever på gaden. Jeg vil så fortælle, at du kørte grueligt forkert. Så siger du til, at vi sælger kogekost til slavehandel, deler og byttet? Ej, det går ikke. Jeg skal jo gøre min arbejde. Det var nok være en fucking kedelig betjent. Ja, jeg er lige reddet dig. Hvad mener du? Nede i Chinatown, vi er altid korrupt. Nå, ej, det er jeg ikke. Så senest om anden dag, vi strangulerede kvinden i fucking lygtepæl for at pose ris. Hvor meget er sådan en rispose værd i gadeværdi? Der er nok 23 China dollars. Nå, og hvad er en China dollar værd? Det er ikke lige husk. Hvorfor koster så stille, må hun planlægger onde ting? Yeah. Jamen, jeg ved det ikke.
kusk er klar til at komme i fængsel med alle hendes gamle venner. Hold da kæft. Tag det bare fucking ud og gå walk of shame. Endnu en kust i brummen. Goddag, voldklæd for denne. Jeg tror, det er ham, der hjælper mig. Hvis du bare får lov engang. Hvad, jeg fik ikke lige det navn dig bagved. Hvis du lige kommer op, så kan jeg lige få en vidneforklaring for dig. Jeg ved ikke lige, hvad der skete i den bil der, jo. Goddag, han hjælper med anholds. Nej, vi skal bare lige have dig med op, op ovenpå. Prøv at flygt! Hun prøver at flygt! Nej, du skal ikke slå hende, du må ikke slå hende. Okay. Jeg flugt for man skal for det første hoppe ind i en bil med nogen, man ikke engang kender, og så bare lige regne med, at de kan noget på sig og sådan noget, og så sende han tilbage. Men man flygter ikke bare for politiet, jo. Nej, men det bliver jeg sgu da nødt til, hvis jeg har tænkt på mig, jeg ikke skal have. Så du puttet det? Er den føntør igen nu? Det kan du jo selv finde ud af. Du har en machette, og så har du 107.000 på dig i kontanter. Tak, jeg kommer tilbage lige om lidt. Yes. Gå lige noget for at høre ham. Ja. Betjent! Hvis du lige følger med mig, Mark. Betjent, vis dig lynhurtigt! Ja, okay. Prøv at komme! Ja. Betjent, goddag, har fundet reservemotor til din bil lige her! Ja, det er printeren, det der jo. Kan du se den? Nej, den kan vi ikke bruge. Hvis du lige følger med en gang. Okay, hvis du følger med, goddag. Hvis du kommer med herinde i sekseren. Nej. Vi skal ned til lokalen her. Åh, fucking typisk, du er lige toren med goddag herovre. Nej. Hvad så? Vi skal ikke slet ikke give nogen til. Parkour! Hvad? Du skal nok lige holde døren for dig en gang. Shit. Hvorhen? Goddag, Cavuto. Hvor fanden er du henne? Goddag, blevet teleportet ind i rummet med endnu en bilmotor. Vi skal lige rumme på igen. Det var næsten, om du væltede dit døren, så lidt stort hul. Der er noget af en svingdør, jeg ramte. Ja, du er set med tyret ned afsted. Så skal vi bare opad og ikke nedad. Ja, fordi jeg laver elite parkour. Nej, ikke igen. Jeg hjælper lige gennem døren den her gang. Værsgo. Police, det er Yellow Life Matter! Holy fuck, endnu bilmotor! If you don't mind, goddag, foretrækker at ligge. Så længe du kan fortælle mig, hvad der skete i den bil, så har du et kendskab til hende bil, der var i bilen. Ikke andet end goddag forsøg at afleve hende. Prøver du at dræbe hende, eller hvad? Så det er morforsøg, du prøver at... Hun fucking kidnap, goddag, ikke? Du er ikke fat denne! Goddag sad i bil og tænkte, åh, jeg håber stærk politimand kommer og redder mig nu. Jamen, de gør jo også. Ej, det var en anden, jeg tænkte på. Du er slapsmands. Okay. Ja, det er klart. Jeg tænkte bare, politimand, det må være mig. Når du er mand... Nå, okay, udseende snyder. Står du og siger lige en kvinde, eller hvad? Aldrig skue hunden på hårene. Står du og siger lige en kvinde? Jeg siger blot, du kunne godt have brugt kost føntør med de gæmpekrøller, du render rundt med. Jamen, det er ikke lige frem, fordi at det er lige en kvinde med dem. Synes jeg ikke selv i hvert fald. Har du spejlet din husstand, min ven? Hvorfor er du født med mange X-kromosom? Ja, det synes jeg lige, vi snakker pænt til mig. Jamen, jeg kalder vel ikke dig for en kvinde, vel? Prøv at høre, goddag skid på, om du er mand, kvinde, kom fra Magogo, okay? Nå, så. Nu skal vi lige styre på den her situation. Hvad siger du, der er sket i den bil der? Du har prøvet at slå hende ihjel, fordi hun har prøvet at kidnappe dig. Hun kom hen på P-plads, lige pludselig smid mig ind i bil, kidnap og sige, nu kører der helvede til. Ej, du vil jo ind for at slå hende. Goddag vil ind for at høre omkring føntørre. Så vil du ind for at høre min føntørre. Åh nej, det er sådan nogen, hvor du kan godt kigge igennem det her glas fra den anden side. Jeps. Hallo? Nej. Ikke fucking kig på mig derude, møgsvin. Der er ikke nogen derinde. Du, det kan du nemt fucking sige, var betjent. Ja, du er velkommen til at komme ind og kigge. Se, der står ingen personer herinde. Pak hovedet i bastet! Nej. Nå, kom ikke, det får vi ikke meget ud af det her. Du er ikke så straks alien, når det handler om vidneforklaring. Det er jo ikke en undervisning på PD, det her. Må jeg få en ride ranketur på dine brede skuldre? Nej, det går ikke. Prøv at høre, hvornår er du færdig med at skrive dag på? Jeg står ikke og skriver dag på. Jeg står og venter på, at du siger noget klogt, så jeg kan skrive det ned. Der hjælper mig i den her sag. Sig noget klogt, hvad du forvent. Ikke kan jeg anden grad ligninger. Nej, du skal bare fortælle mig, hvad der er sket i den bil. Goddag, blev smidt ind i bilen. Det er det, jeg leder efter. Kåre Kallen kørte hjem til sit køkken for at brænde goddag. Så kom betjent red dag. Okay, hvad sagde hun til dig i bilen? Så det bliver sidste værtrækning, din fed kineser. Okay, så hendes formand, det var at dræbe dig. Lige præcis, hår betjent. Og så kalder hun dig en fed kineser. Jeg er også denne. Ja, det er tragisk. Må jeg egentlig lige se politifilm omkring en, der hedder Anali fra Magogo. Ham har jeg udstående med. Okay. Jeg tror, jeg har fået, hvad jeg skal bruge for dig. I hvert fald fået rigeligt kønssygdom, kunne forestille sig. Ej, dog ikke. Jeg siger tak for det, og så kom. Jeg ved ikke, hvor meget det er, jeg kan bruge. Apropos at komme, betjent, vi skal lige ind i toren. Ej, kom. Det går ikke, det her. Det går da, vi har brug for mekaniker til at sætte motor i betjentbil. Ja. Pak hår! Nej, pas på. Bare rolig professionel. Nå, okay. Ellers har vi en lægestue her, hvis der. Goddag, har selv tv-stue. Ikke behov for denne. Nej, læge. Jamen, læger. Tak for rundvisningen på PD. Ej, det var jo mere, fordi jeg skulle bruge... Vi skal ud den her vej. Lad os gå den her vej. Vi gør den ud her, eller hvad?
Ja, værsgo. Så du lige vise mig den der China Department en dag. Giver du lige lift til midt på? Jeg er bagefter. Jeg skal lige gøre sagen færdig med hende der deroppe. Den fucking ligegyldig kost, man. Goddag, ikke tid til denne. Hun skal lige fængsel. Hvis du lige venter her, så kommer der henter der bagefter. Nu går vi to op. Vi gennem plukker kost, og vi ikke set til nogen. Nej, det går ikke. Der er kameraet op og sådan noget. Det går ikke. Hvis du lige smutter ud en gang. Nu spørger goddag alt sidst fucking gang. Dig og mig, comprende amigo. Vi er sammen i forbrydelse. Vi går op nu. Vi dræber kost. Nej. Det går ikke. Okay, so you choose violence! Ej, du må ikke slå mig! Stop! The Chinatown Department need backup! Stop! From my goggle! Peace out, A-Town Deuces! Yeah. I'm out of here! Backer! Jeg vidste gerne, hvad whitelist er.